På Teknologisk Institut har vi valgt at kigge nærmere på skrueprocesser, fordi vi kan se, at der er rigtig mange virksomheder, som bruger forholdsvis meget manuel tid på at skrue skruer i. Den løsning, vi har lavet sammen med Pahama ude hos Universal Robots, går ud på at automatisere de skrueprocesser, de har i deres produktion. Forbindelsen, vi har haft med Pahama og Teknologisk Institut, startede egentlig på HI-messen i Herning sidste efterår, hvor vi mødtes alle tre parter og kunne godt se, at Teknologisk Institut kunne byde på nogle ting og have noget viden omkring for at fange skruehuller. Skal vi bruge vision, skal vi bruge laseropmåling, eller hvordan den gør vi? Vi var uden ret meget erfaring i den henseende, og jeg tror også, Pahama har haft god gavn af den kvalificerede viden, som Teknologisk har omkring det område der. Og det har vi så også fået implementeret i vores løsning her. Løsningen, som vi har lavet her, har været meget udfordrende ved, at vi skulle få robotten til at følge gearet, mens det roterer. Og mens det går og henter en skrue, skal det komme tilbage og finde det nye hul og skrue, mens det roterer. Det, vi ser i dag, det er faktisk den løsning, som vi nu er kommet i mål med, og som vi kan se et potentiale for mange andre steder. Montagen af gear på vores i går sådan gamle montagelinjer foregår rent manuelt. Når vi nu bruger robotten, opnår vi helt nøjagtige skruemønster hver eneste gang. Det hænger rigtig godt sammen, at robotten laver noget, operatøren laver noget, og på den måde interagerer hele tiden. Så det er vi rigtig tilfredse med den løsning, vi er kommet frem til. Teknologisk Institut kan bidrage med de her nye ting, som ikke er prøvet før. Det er jo en hurtig vej for at komme frem til en løsning, fordi der ligger meget viden in-house her hos Teknologisk Institut. Robotten har været med til at højne vores kvalitetsniveau. Robotten gør det på nøjagtig samme måde hver gang, spænder over kryds, som den skal, og også sikrer, at momentet er spændt korrekt hver eneste gang.